Velkommen til Camping med hund. I dag skal vi tale om det, der ofte er den største elefant i rummet, eller i camperen, økonomi. Vi står over for vores hidtil største eventyr. Sommeren 2026 kalder. Vi har lejet en lækker Benimara 160 campervan. Planen: 4 uger, 2 voksne, en hund og en rute, der tager os hele vejen fra Svenstrup i Nordjylland til Barcelona i Spanien. Og vi skal selvfølgelig følge Tour de France-feltet undervejs. Vi starter i Svenstrup og har lagt en rute, der kræver både gode ben og et godt dieselbudget. Fordi vi følger turen, kommer vi til at mixe vores overnatninger. Vi skal både bo på luksuriøse campingpladser, praktiske stelpladser og vigtigst af alt, vildmarkscamping på bjergskråningerne. For at få de bedste pladser til etaperne, det giver en god balance i budgettet. Vi kører fra Svenstrup Nordjylland ned igennem Danmark, og vi skal til byen Kassel i Tyskland. Her har vi vores første overnatninger. Fra Kassel kører vi videre til Lyon, hvor vi også har en enkelt overnatning på vores tur til Barcelona i Spanien. Fra Lyon kører vi videre til Avignon, hvor vi også har en enkelt overnatning. Og dagen efter ankommer vi til Matero, lige uden for Barcelona. Vi fortsætter herfra videre til Toulouse og Bordeaux. Og fra Bordeaux kører vi videre til Clermont-Ferrand. Og fra Clermont-Ferrand kører vi videre til Colmar, som ligger på grænsen til Schweiz. Fra Colmar i Alsace kører vi videre til Annecy, hvor vi har de sidste overnatninger, og det er vores rute. Lad os kigge på de kolde tal. Her er vores budget for denne tur. Vi har lejet en Benimara 160 campervan. Med forsikring, depositum og leje betaler vi ca. 45.000 kroner. Så har vi brændstof. Denne campervan kører på diesel, og der er selvfølgelig meget høje dieseludgifter lige pt. Vi har sat et budget på 14.000 kroner. Vi skal køre omkring ca. 5.500 km. Og der er selvfølgelig også noget bjergkørsel. Så der er vejafgifter. Der er vejafgifter i Frankrig, hvor man betaler for at køre på nogle af de større motorveje. Vi har også indberegnet vignetter til både Tyskland og Frankrig. Husk miljømærket i Frankrig også. Husk at bestille i god tid. Så har vi overnatninger. Vi har jo et mix mellem luksuriøse campingpladser, stelpladser og fricamping. Det har vi estimeret til ca. 10.000 kroner. Så har vi selvfølgelig en hund med. Så der er noget pas, der er vaccinationer, ekstra godbidder, og hvis der også skulle være eventuelt et dyrlægetjek undervejs. Det er sat til 1.500 kroner. Totalen for sådan en tur på 4 uger, 2 voksne og en hund. Vores estimerede pris er ca. 74.000. Og det kan selvfølgelig variere efter, hvad det er, man vælger. Når vi kører i bjergene under Tour de France, så vil der selvfølgelig være større forbrug til diesel. Så der har vi lavet en lille mark på omkring 10%. Benimara 160 campervan er en god maskine, så derfor er vi sikre på, at vi har estimeret det helt korrekt. Det lyder selvfølgelig af mange penge, men fordelt på 28 dage, 3 lande, får vi oplevelser for livet. At vågne op på et bjerg i Frankrig med en kop kaffe, hunden ved fødderne og turkaravanen på vej op, det kan man ikke sætte pris på. Har I prøvet at følge turen i en camper, eller har I gode tips til hundeejere i Barcelona, så skriv ned i kommentarfeltet. Jeg siger tak for denne gang. I må selvfølgelig gerne følge og dele opslaget. Vi siger tak for denne gang, og på gensyn.